70 måneders masker og min kropslugt og din kropslugt. Jeg suger snot længere op i mit kranium. Jeg skider, jeg bøvser, jeg brækker mig. Så råden en kropslugt og din kropslugt er muskus. Og mine hængenosser og dine øjenlåg er det samme skin. Hvis navnet ikke kan udtales, så er det ikke et navn. Det er poesi. Man skal selv tænke sig til det, ellers er det ikke poesi. Min mors onkel må være en af de ret troende. Abu Mahir giver de fattige almisser og knipper sin kone uden nydelse. Han laver børnepenge til ære for sin ældste søn, og hans koran fyldte hoved. Slagter han 4 får ud over kyllingerne. Han kaster en lever til dem, der vil gribe. Han har et skæg og en allieret i en rullestol, der også har et skæg. Rullestolen har en vantro følgesven fra kommunen og en kone her og her. Han køber en vandmelon til den ene og er nødsaget til at købe en vandmelon til den anden. Sådan er islam, byrde på byrde. Sådan ruller han rundt med vandmeloner i sin favn. Og et sted på Vestsjælland flager døden på halv. Men her ved Bazar Vest er det tid til bøn. Og 3 Gellerup Perker trækker en stjålet knallert i en retning, og en flok beskægget sunnier giver rullestolen et salam og et skub ind i moskeen. Og Allahu Akbar.